har på hovedet, det er lys, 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 må ikke sige, den siger, at vi skal fuck det over. Altså, det er sådan, at gå med ro på en med troen, det skal også have, hvad? De fire sådan, det må ikke klubbe lige før. Ja, det klubbe før. Nej, hvad er det, hvad er det, hvad er det, hvad er det, hvad er Jeg ging all in. Jeg er god, jeg er god. Okay, jeg kan ikke få fra. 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 Jeg kan ikke få fra.